også lige. Hov, du skal løbe ind i den, og så... Nu! Sådan! Hvordan skal jeg holde den her? Nej, det kan jeg. Jeg skal selv. Jeg er klar. Resten. Ja. Min lille søster kan ikke være med i flere games, men skal vi tage et til? Jeg er sikker på, at jeg kan. Jeg skal lige have spørge. Hvem var det, som slukkede lyset? Jonas? Ja? Jeg kan ikke nå flere, vel, men bare lige en ting, vi skal blive enige om, ikke? Ja. Jeg var god med hende her, ikke? Jo. Eller med Kok Meget, ikke? Jo. Men hallo Jonas, den her film, vi skal se, ikke? Ja? Det er fordi, der er altså lige nogle problemer med den, ikke? Fordi det er nu... Jo, venlig. Joachim, jeg kan heller ikke nå mere. Nej, men Jonas, jeg skal fortælle dig det der med film. Jeg kan nemlig ikke nå at spille en til. Men det der med film, ikke Jonas? Ja? Det er fordi, at der er meget af den, der er japansk, ikke? Der snakker de japansk, og så har de sat engelske undertekster på, med så har min far fået nogle danske ind i, så de er blandet sammen. Ja, okay. Så min far skal bare lige se, om man kan finde ud af at få de engelske væk. Ellers bliver vi bare nødt til at lege filmen. Ja, okay. Okay, det var bare lige det, du skulle vide. Ja, okay. Vi ses. Jeg ses.